hvad har vi så nu? Ja, engelsk. Nu har vi dansk. Nå. Hvorfor har vi det, Jytte? Det er fordi, det synes jeg er det, vi har nu. Nå, Okay, nu skriver jeg lige noget på tavlen. Hej, du af. Hej, du skal hen af. I får nogle bøger. Ja. Kan du skrive lidt grimmere? Det er dejligt, ja. Du får de her. Så mange bøger. Du får den her. Ha' en god fest i weekenden. Det var fint, ikke? Altså, dengang jeg var på jeres alder, så røg vi alkohol. Altså, jeg røg pot, jeg røg hash, jeg røg ecstasy, og jeg røg alkohol. Så du røg simpelthen ecstasy? Det kunne man dengang, jeg var ung. Jeg er ikke hjemme på computeren her. Nu ved jeg ikke, hvad man gør. Rasmus! Nu er jeg så glad, at vi laver noget bevægelse for første gang i hele året! Ja! Yeah! Så laver vi altså yoga! Det er altså rejse op! Bag jer stole! Okay, nu kører vi! Jeg er ved at blive skudt. Okay, den side! Så får I lov at se en kort video. Vi er allerede 10 minutter siden, vi skal have frikvarter. Det er bare ærgerligt, så må I spise samtidig. Det var ærgerligt. Okay, der er ikke så mange tilbage alligevel. Jamen, jeg har fået de lektier for. I skal læse den der England-bog færdig. I skal nå halvvejs i New York-bogen. I laver novellen og essayet og rapportagen i den der stilhæfte, jeg gav jer i går. Kan I ikke sige det til de andre? Eller også lægger jeg det bare på Facebook. Altså klokken 3 om natten igen. Nej, jeg skal nok prøve at gøre det lidt tidligere. Kl. 2 måske. Meget bedre.